Vi vil her video se lidt på det skråkast og de fysiske præg, som ligesom kommer ind under det. Hvis vi tager et skråtkast her, så vil vi sige, at vi står her, og så bliver der ikke kastet et eller andet ud fra den her, så har vi vores objekt, som så bevæger sig sådan en bane, ligesom vi kan se det her. For at kunne beskrive den her bane, så bliver vi nødt til at se på den hastighed, hvormed det her objekt det bevæger sig fra lige fra starten af, når det er. Så den hastighed, den har her, det er vores V0. Den bliver altså nødt til at splitte op i vores kære vektorkomponenter, henholdsvis langs vores x-akse her og langs vores y-akse. Så jeg har en V0x her, som er komponenten for x-aksen, og en V0y, som er komponenten for y-aksen her. Når det nu er en bevægelse i de her to dimensioner, henholdsvis det er en bevægelse langs x-aksen, og det er også en bevægelse, der sker langs y-aksen. Vi kan se, at den bevæger sig udad her, og hvis vi ser på y-aksen, så kan vi se, at den bevæger sig opad, og så bevæger den sig nedad igen. I det tilfælde her, vi ser bort fra alt den luftmodstand, der eventuelt måtte være. Så det er bare objektet uden luftmodstand, som starter her og ender hernede. Vi vil gerne på en eller anden måde kunne beskrive den afstand, det her objekt bevæger med. Så hvad er vores slutmål hernede? Hvad er vores y-slut? Og hvad er vores x-slut, sådan set, ud af den her akse her? For at gøre det, bliver vi nødt til at starte med at kigge henholdsvis på enten x-aksen eller y-aksen. I tilfælde her kigger vi bare i x-retningen. Den bevægelse, der er, der har vi fra vores kære bevægelsesligning her, eller hastighedsligning, der har vi et s er lige med v gang t. Det har vi, som vi kender det fra oppe i dag. Hvis vi nu kigger på det her over her, så x, det var det, vi også ser som vores afstand her. Det er afstanden i den her retning. Så s, det er den, vi kalder, den bliver til vores x. Den hastighed, jeg så bevæger mig udad med her, lige fra starten af her, jamen det var jo min v0x her. Så v'et herop, det bliver til v0x. Så hvis jeg nu sætter x ind på s-plads her, så får jeg den der. Og v0x, det sætter jeg ind på v's plads her, så får jeg den der. Og så skal jeg så gange med mit t her. I vil jo også kunne finde det her i orbit på side 269. Så kan I få kigge sammenlignet med det. Hvis jeg så kigger på det her som vektorkomponenter. Hvis jeg har en vinkel her, der kører ud af her, så kan jeg jo egentlig beskrive den her V0x her. Jeg kender måske ikke min V0x, men jeg kender måske min starthastighed. Og jeg ved måske, hvilken vinkel jeg kaster i her. Så kan jeg, ved at sætte det op via noget trigonometri her, opstille det som, hvad er min V0x her, gange med hypotenusen her, gange med cosinus til vinkelen herover. Så min hovedslæggende V0x her bliver så hypotenusen gange med cosinus til den herover. Hvis jeg nu tager det her udtryk for V0x her, og jeg indsætter det den op i den her op her, så bliver min x slut her, den kan jeg så skrives som V0x cosinus til a her, som var det her opstod for, og så flytter mit t her, det skriver vi igen hernede. Så via den formel her, kan jeg egentlig fortælle, den fortæller mig egentlig, hvor langt jeg ryger udad her. Hvis vi prøver at kigge på y-retningen, hvor jeg før havde en bevægelse med en konstant hastighed, det var sådan set bare den hastighed, den bevæger sig udad her, så har jeg i det tilfælde her nu en bevægelse med konstant acceleration i stedet for. Fordi det, der sker, det er, at skyder jeg min bold, bolden ryger en lille smule opad her, og så ryger den ned igen her. Men den acceleration, den bevæger sig med her, den er jo egentlig konstant. Det er jo tyngdekraften, der sådan set hiver den nedad her, mens den bevæger sig der. Så derfor er det en bevægelse med en konstant acceleration, ligesom ved det frie fald. Hvis vi kigger tilbage på i forbindelse med en bevægelse med konstant acceleration,
så fandt vi i sin tid ud af, at s, det var lige med en halv gange den acceleration, der er, gang t i anden, plus min starthastighed, gang t, lagt til den startposition, jeg har haft. Det kan I også finde til reference i Orbit på side 263. Nu tager jeg den her formel, jeg havde før, og så prøver vi lidt at sammenligne det med det her skrå kast, jeg har herover. Accelerationen, jeg bevæger mig ned, som den her den bevæger sig med, jamen det er jo tyngdekraften i negativ. Nu siger jeg, at det her op, det er positiv retning. Så det vil sige, at det her det er en negativ acceleration. Det er når det går den modsatte vej. Så derfor får jeg et minus g her i stedet for. Det er i stedet for den her a herop. Så kigger jeg så på min v0 her, der står i den formel herop. Jamen v0 her, jamen det er jo sådan set et udtryk for den starthastighed, jeg har, men blot i y-retningen herop. Så det er min v0y her. Og min s0 herop, jamen det var den startposition, jeg havde for y-aksen. Det var min y0 i det tilfælde her. Det er der, jeg starter for den. Nu kan det godt være, at I skal lige holde tungen lige i munden nu, fordi at den v0, som står i den formel herop her, og den v0, som jeg som vil komme til at senere hen, det er ikke den samme. Den v0 her, det er et udtryk for en lige bevægelse. Men her, når vi har et skråt kast, og vi spiller det op i vektorkompensanter her, så er det en helt anden form for v0 her, og det er en helt anden form på s0, jeg har her. Så derfor vil jeg nu kigge på, at jeg introducerer den v0 herover. Det her, det bliver nu min v0. Det var den starthastighed, der var herover. Så starthastigheden, der var herover, starthastigheden, jeg har herover, den kan jeg så igen udtrykke som værende min modstående. Det er den derover. Det er så lige med min hypotenuse v0 gange sinus til vinklen, jeg har kørt ned her. Nu har jeg det udtryk her. Det udtryk kan jeg så indsætte op her, hvor der står det her op. Minuset her har jeg flyttet ud foran, så jeg kommer herud til. Og så har jeg så indsat det, jeg har her, ind på den plads der. Så det står der. Og så gange med min t og mit y0 her til sidst. De to ligninger, som jeg så har tilbage nu her, de udtrykker sådan set min slutposition. Så hvis jeg skal bestemme min slutposition, så afhænger den af et par forskellige ting. Vi kan se, at det afhænger blandt andet af den vinkel, jeg starter med at kaste ud ved. Det afhænger af den starthastighed, jeg har. Det afhænger af, hvor lang tid den her, den så flyver udad. Jeg kan se, at det er sådan set også de samme ting. Og en ting mere, der også lige er i det her tilfælde her, det afhænger sådan set af også, hvor højt op jeg er. Så hvis jeg er på et bord her og kaster et eller andet ud, og det falder ud, falder ned lidt længere ned end bordet, så har det faktisk betydning af, hvor højt jeg egentlig min startposition den egentlig var. Så hvis jeg har min jord her, og I for eksempel skyder over en trappe, så er det så højden fra overfladen heraf og så op til det her, som udtrykker, hvor langt jeg falder ned herover. Det her det er så en gennemgang af det skrå kast. Vi ses.